Mette. Det er til dig. Hvem er det? Caroline. Vi mødes på børnestallen. Kom ind og luk der. Er det dit barn? Ja. Må jeg se? Ja. Er det en pige eller en dreng? En pige. Hun er sød. Hvad er det for en lille skat, vi har her? Ja. Så. Jeg har ikke givet hende noget navn. Men det var klogt. Har de penge med? Kæreste, det er ikke velgørende, det her. Jamen, jeg kommer i morgen og betaler resten. Nej, nu kan jeg huske dem. Det er jo pigen med nålen. Ja. Hvornår har du født? I går. Har du ammet hende i dag? Nej. Så gør det nu.